Havet er jo noget af det sådan mest rene, abstrakte, altså sådan næsten euklidiske geometri af den, altså den lige linje, den perfekte horisont, det flade hav. Og på den anden side, dynamisk skumsprøjt, bølger, bølgeskulp, brændingen, frihånd, ekspressivt. Så ligesom kombinationen af det geometriske og det organiske finder du faktisk måske i havet mere unikt, end du gør andre steder. Og der tror jeg virkelig, at det er lige nøjagtigt det, som hav rummer. Kombinationen af det abstrakte, det geometriske og det organiske og levende i samme formvær. Sådan noget som de meget simple objekter. Vi har jo selvfølgelig undervejs kigget meget på dem i en fuldstændig hvid version også. Men jeg tror, at det lag, der ligger i at altså få havet og havets farve og himlen og på produkterne, tror jeg bærer nogle følelser, som bringer os et andet sted hen, end hvis det bare til at starte med bare havde været en helt hvid tallerken. Hvis du laver noget, der kan holde, så er det ikke godt nok, at det bare kan holde sådan, så på materialeniveau, men også på, det skal også, lad os sige, være attraktivt i meget lang tid. Ikke? Og det er jo det, der gør, at man kan have som Royal Copenhagen produkter, som er på hylden i et par hundrede år. Ikke? Ligesom at noget kan række flere hundrede år tilbage i tiden, så ligesom, jo længere du kan se tilbage i tiden, jo længere kan du egentlig også se frem i tiden. Altså, vi skal holde af ting for os at ville have dem i vores liv. Og det synes jeg har været ret spændende at arbejde med, hvor den grænse ligger. Altså, hvor meget kan man skære væk og samtidig bevare følelser og fornemmelser i produktet. At lave noget, som forbliver relevant, fordi man snakker ekstremt meget om genanvendelse. Men for eksempel Lego-klodser behøver ikke rigtig at blive genanvendt, fordi at de forbliver. En Lego-klods fra 50'erne kan bruges med en Lego-klods fra i dag. Så det er jo den ultimative form for bæredygtighed, det er at bevare sin relevans. Og det er på en eller anden måde også det, der er potentialet i Royal Copenhagen, det er, at det vedbliver at være relevant. Hvis man kigger på produktdesign, så bliver det jo faktisk målt på, hvor lang tid det varer. Ikke? Så hvis man tømmer nogle af de her fancy designmuseer, inklusive det danske designmuseum og MoMA og hvad man nu ellers kender, så produkterne der er valgt ud fra, at de kan holde i lang tid. Tekanden er jo det mest komplekse objekt, som har et bronzehåndtag, og så har det et lille låg, som man kan tage ud, som er placeret asymmetrisk, sådan så man får adgang til det. Og så har det skæld på undersiden, hvor man vil have en tendens til at støtte objektet. De er ikke bare placeret i forhold til udsmykning, men de er placeret i sådan ergonomisk i forhold til, hvor du vil holde henne på det. Ikke? Så det er i hvert fald en ret vigtig pointe i forhold til designgrebet, at der ligesom ikke skulle være sådan noget overflødigt pynt. En stor del af design er jo på en eller anden måde, at der er en masse praktikaliteter, som man er nødt til ligesom at afstedkomme. At det er jo en masse brugsgenstande. Og så er udfordringen ligesom at få afstedkommet den praktikalitet så poetisk som overhovedet muligt.